Hej, og velkommen til. Jeg skal lige have min computer til at arbejde med mig her. Et øjeblik. Ja, det hele til at fungere herude i siden. Sådan der, og kaffen er klar og det hele. Det vil bare lige på stolen her. Og nu bliver en opdatering. Sådan der. Så skal vi være klar. Eller så er vi klar, hedder det. I dag vil jeg gerne vise, hvordan jeg har lavet det her søde lille album med Alice i Hunterland. Hvis vi prøver at tage det op her, så kan man prøve at se. Og heroppe, der står der, and what is the use of a book without picture or conversations? Hvad er en bog uden billeder og snak eller conversations. Ja, ikke? Det ved I godt. Og der er en lille Alice på, der er nogle blomster på, der er lidt dutter på, vi har lidt blonde på, og så har vi den her. Kan jeg se. Der står selvfølgelig Pell Scrap. Jeg skal lige se, om jeg kan få noget lidt mere lys her på. Det tror jeg bare ikke, at jeg kan. Jo, undskyld. Nej, det er det eneste lys, jeg kan bruge her. Det er der så ikke noget, der går ved. Men i hvert fald, så har jeg lavet den her. Der er også et lille kort her. Men lad os åbne op og kigge indenfor. Det er ikke bare lige at åbne den her, kan jeg se. Nå, man åbner op her. Så har vi kuverten her med en lomme. Og der har vi så også et sødt lille tag på. Og så har jeg lavet det sådan, så der er en fliplomme her, hvis man kan sige det sådan. Hvor der også er et lille tag. Sådan der. Og så har jeg lavet sådan et shakerkort. Jeg har jo klippet Alice ud her og brugt den her. Så tænkte jeg, så kunne jeg lige skulle bruge den her tag, som der var. Og så lave et shakerkort. Det synes jeg bare er lidt sjovt. Jeg skal lige have den ind under her igen. Og herinde under, der er bare sådan en lille flap her, hvis man har lyst til at lave et eller andet med det. Jeg lige rykker den lidt ned igen. Og her så er der bare et tag. Og alt sammen er brugt fra det nye papir, der lige er kommet fra Stamperia.com. Og jeg har købt det igennem hobbyboden. Jeg var heldig at nå at købe tre. Og jeg tror, det allerede er udsolgt. Og hernede igennem. Men jeg ved da, at Gitte, hun er rigtig sød og vil med garanti gerne bestille hjem til jer. Nogle kort. Et par stykker. Dem kan man sagtens lave om til tags, hvis man havde lyst til det. Jeg synes bare lige, at jeg blev lidt mæt af tags.
fordi jeg har lavet rigtig, rigtig mange, synes jeg. Og så sad de her dutter her, de sad uden om et billede. Se, om så klipper dem der bare til. Og så kan jeg da poppe dem hernede i. Sådan der. Og et stort tak. Wonderland is better when you're completely lost. Completely lost. Wonderland er bedre, når du er helt forvirret. Eller lost. På vildspor, hvis man kan sige det sådan, eller noget i den stil. Det er faktisk her, de der to dutter sad her udenfor. Så kan lige gøre sådan, så man kan se, der er noget i. Og her er der den sure dronning. Og lidt flere kort. Og det er så slutningen. Og jeg vil rigtig gerne vise jer, hvordan jeg har lavet det her. Jeg nøjes bare lige med at binde det hvide her. Det hvide, jeg har brugt her, det er seam binding. Og husk nu, når det er, I har toppen her og bunden hernede, så tager I og bund, lægger den over herover på højre side. Og så i stedet for at gøre sådan her op og ned, så skal I gøre den anden vej rundt, så I kører oppefra. Og så kører I ned og ind under. Fordi så er det så, at I får de her to her flapper hernede. Sådan der. Jeg viser lige hurtigt med den her også. Binder det en knude. Sådan der. Så jeg laver lykken herovre i højre side. Og i stedet for at køre nedfra og ind, som man normalt gør, så tager man den oppefra og kører den ned, ind under og ud. Sådan der. Fordi så sidder de der dutter der nedunder. Sådan. Værsgo. Den lægger jeg lige væk en gang. Jeg kan se, at min film er lidt efter, men det er der ikke noget at gøre. Til det her, der har jeg brugt de her. Jeg har brugt en blomst herfra. Jeg den med her. Der. Og jeg har brugt de her dutter her. Og her der har jeg brugt dem der. Og så satte de der små nogle der og sådan noget. Jeg har brugt det her seam binding til de forskellige tags og de der halløj der. Og så har jeg brugt noget blonde. Til det næste kort tænker jeg, at vi skal lave det lidt anderledes. Men vi beholder selvfølgelig seam binding. Jeg tænker, at vi skal køre det lidt i grønne nuancer og sølv. Og så med et par små hjerter også ind imellem. Og så de mørkegrønne dutter, eller de der grønne dutter. Det bliver nok de der grønne, tror jeg. Og sølv. Lad os kigge på det, når vi kommer så langt. Og ellers har jeg nogle blanke, vi kan farve, eller så er der sorte. Derudover har jeg brugt den her til at lave tag med. Og den her, den er, kan vi se, 2 tommer her. Og hvis vi skal ringe den ud i centimeter, så er den cirka 1, 2, 3, 4, 5, 2,5. Den har også brugt. Og der tænker jeg, at vi skal prøve at bruge den her i stedet for. Jeg købte den her hos hobbyboden. Nej, den her, undskyld. Den her, den er ikke købt hos opbud. Den her købt hos Pixeling the World, da det var, hun kørte tilbud. Og hun kører ekstra tilbud nu, så hvis der er flere, så synes jeg, at I skal helt klart gå ind og købe dem her. De er altså ret gode at have med i loppen, eller hvad man nu skal rundt omkring.
Nå, derudover har jeg brugt ganske almindelige lommer, eller kuverter. Her der har jeg bare sådan en klæbe på. Men lad os prøve at se, om vi kan få lavet sådan en her. Det behøver jo ikke at være helt ens jo hver gang. Og det spændende er nu, hvad for noget papir bruger vi? Jeg bruger selvfølgelig Alice i Eventyrland. Som sagt, jeg købte tre. Og den, jeg laver nu her på filmen, den synes jeg så, at vi skal prøve at se, om I kan kopiere. Ikke lige nødvendigvis med Alice i Eventyrland og lige nøjagtigt de ting, jeg bruger og sådan noget. Men jeg synes, I skal også lave sådan en kuvertalbum. Og dertil, der tænker jeg så, at der skal være en lille have i det. Fordi I skal selvfølgelig lave den. Men den skal indeholde x antal af de her. Skal vi se her, hvor mange der jeg har her. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sider har jeg. Og det forventer jeg selvfølgelig også, at jeres er. For at kan deltage i konkurrencen. Der skal der være 8 kuverter. Derudover skal I selvfølgelig bruge noget mønsterpapir. Og I kan godt bare bruge det sådan her, så bare med hvidt karton. Det bestemmer I selvfølgelig selv, men jeg synes, at der skal være mønsterkarton på. Og så skal det have en titel, der hedder Eventyr. Så vi skriver lige ned på det her. Punkt 1. 8 kuverter. 2. Man skal bruge noget mønsterpapir. Og 3. Det skal være et eventyr. Så det, undskyld. Så det kan jo for eksempel være fra H.C. Andersens eventyr af, eller Pilgrim, eller hvad det er, man nu har lyst til. Jeg laver den i hvert fald i Alice Eventyrland. Og så vil jeg gerne sige, at den, der vinder konkurrencen, jeg trækker en vinder, de får det album, jeg laver nu her. Plus, man får også et hemmeligt stempel, som Gitte fra Hobbyboden har lavet. Jeg skriver lige hernede. Vinderen får. Et. Det skal så være mit album. Og to. Et hemme. Lidt stempel. Og det er fra Gitte. Hun har selv lavet det, og det er Hobbyboden. Jeg har været så heldig, så Gitte vil rigtig gerne give nogle sponsorgaver. Og der har jeg så fået nogle stempler. Den ene stempel, den ligger allerede i puljen til, når det er, vi kommer op på 250 medlemmer. Og det andet stempel, det bruger jeg så til den her konkurrence. Og den her konkurrence, den løber fra nu af selvfølgelig. Fra nu. Og så til og med, jeg skal se, januar, februar, marts, april, maj. Der er 31 dage i maj. Så vi siger den 31. maj. Så den 31. maj. Der er deadline. Og jeg kan høre, min vaskemaskine, den kører på fulde drøn. Deadline er 31. maj. Klokken 20:00. Jeg finder så en vinder. Jeg skal lige se. Min kalender her.
Jeg skal lige til maj. Det er så en fredag. Nu kan jeg ikke lige huske, om jeg har nogle aftaler der om lørdagen. Men ellers om lørdagen, det kan jeg skrive her. Lørdag klokken 12. Der finder jeg en vinder. Og hvordan det fungerer, det er, at jeg laver opslaget med min med mit album, når jeg er færdig med det. Så lægger jeg det op, og derunder, der skal I så komme med jeres med jeres bud på, hvordan et lille album kan se ud. Jeg håber, I er friske, og I vil være med. Men lad os starte ud her. Jeg starter med at lave albumet her. Det vi gør, det er, at vi har de her kuverter. Vi vender dem modsat her, så flappen vender bagom. Og det gør vi så med alle 8. Nu har jeg bare lige taget 4 frem, fordi jeg har allerede lavet den indledende runde her. Sådan der. Så stikker man den ned i her. Når man har den liggende sådan her. Flappen vender ned i. Så tager man flappen her. Og stikker den ind her. Og det er vigtigt, at der er den der dims der, til at der holder på tapen. Fordi vi skal have bundet, eller have limet siderne sammen. Så vi gør det, vi åbner lige op her. Tager fat i den der dut der. Sørger for, at den stadig er nede. Holder den nede, og så trykker man lige her, hvor det er, der er løbet af. Og så kører vi hen. Og hurtigt ned med den der. Sådan der. Så sidder den helt lige. Lige i skabet. Jeg viser det lige en gang til. Viser den her med det der tape på. Vi løfter op her. Sådan der. Åbner op her. Og så river vi det der dut af her. Lige bare lidt hen. Vi sørger for, at konvolutten er helt nede på plads. Trykker hen. Holder den stadig nede. Og kører den hen af. Og fortsætter med at køre den hen af. Sådan der. Og så den helt lige. Og så sidder den også fast. Vi kan se her. De to her, de sidder fast. Eller alle tre sidder fast nu. Jeg gør det lige for en gang til. Vi har det der lim der. Den vender vi nedad. Vi åbner op, så limen vender nedad. Vi åbner op her. Kører den ned igennem her. Sådan der. Og lægger den ned. Og sørger for, at de er helt lige. Derudover, så går du lige ned i lommen, der hvor det der beskyttelse sidder på. Og nu skal jeg selvfølgelig drille den sidste her. Du river lidt op i beskyttelsen her, for at kuverten til at være helt nede. Så trykker du ind lige så stille og roligt. Sørg for, at den er helt nede stadig. Undskyld. Og så kører vi bare henad. Sådan der. Og så har vi stadig en flap tilbage. Når vi har den ene flap tilbage, efter vi har lavet 8 stykker. Se, mit gik lidt stærkt. Jeg har lavet 8 stykker her. Jeg lægger lige den her væk. Så gør man det, at man tager den lige henover. Men man kan også gøre det, at du lige falser bare et lille stykke. Det er sådan cirka en halv centimeter. Og kører den henover her. Når du har gjort det, så lægger du den godt ned her, tager klisteren af og skubber den helt ind, så langt ind som overhovedet muligt. Sådan der. Der ser løjer. Så har du simpelthen... det der skal så lige vendes nedad, sådan der. Og nu har vi så et album. Så der.
2, 3, 4, 5, 6, 7, og jeg har 8 kuverter. Smart, smart, smart. Godt. Vi skal så have fundet en frontside og en bagside. Nu har jeg jo brugt... jeg skal lige se her. Vi tager lige den her frem. Jeg har brugt en af siderne her i. Det er alt sammen. Alle de papir, jeg har brugt her, den bruger jeg også her. Ikke lige nødvendigvis... ikke lige nødvendigvis den der skal være der eller sådan noget, men det kommer alt sammen her fra den her. Og det har sådan en dejlig duft af nyt papir. Jeg elsker simpelthen den duft. Men vi tager lige en lille kikkert ind i. Vi har Alvis i Eventyrland her. Og der laver jeg også et album med den her forside her. Også med kuverter. Nej, det bliver uden kuverter. Fordi jeg tror ikke, jeg har nok kuverter til... Jo, det har jeg, kan jeg se. Jeg laver det også med kuverter. Et album med den der, og så ikke med kuverter. Det bliver så et anderledes album, men det skal jeg vise, når det er. Nu skal vi se. I kan godt se det derovre også. Og der er hjerter på os her. Vi kører videre. Og så er der de her fine, fine nogen her. Det er også dem, som jeg havde i det andet album. Dog har jeg gjort det, at jeg har klippet dem ud. Taget en kopi af dem, fordi der er også en bagside på den her. Og jeg synes, det er rigtig synd at ødelægge bagsiden, eller fjerne bagsiden for det her. Det, jeg har gjort her, som sagt, så har jeg taget kopi af det. Så den er bare hvid på modsat side. Jeg viser her. Så den er bare hvid på modsat side. Og det er for eksempel den der, der er der. Så det er godt nok lidt lysere, når man kopierer det. Men så kan man gøre det over på et beigepapir, hvis det er det. Men nu her i det her tilfælde, der gør jeg det, at jeg... jeg skal lige have det altså med mig over. Jeg har jo klippet det ud jo, en gang. Så jeg synes ikke rigtig, at jeg vil klippe det ud en gang til. Så jeg bruger dem her. Sådan der. Og så har jeg nogle af de der små kort her tilbage også derfra. Vi går videre. Det er den her, jeg har brugt som frontside. På den anden. Men jeg tænker lidt, at vi skal have noget andet. Og jeg har brugt den der, og den der. Det er den der, jeg har brugt som shakerkort, hvor Alice hun er så udenpå på mit album. Der kan man gøre det anderledes, hvis det er det, man har lyst til. Jeg tænker... der var også en af de der, som jeg også brugte i mit album. Hvor der også er bagside på. Jeg tænker lidt, at vi skal have noget af det her som forside. Og så som bagside. Så man kan gøre det. Nu tager jeg bare lige det andre her, som jeg har lige lavet her. Så kan man jo lægge dem op til og se, hvor meget af det her får vi med, og hvor meget af det får vi ikke med. Og hvad vil der være pænest med? Det tror jeg ikke, vi skal have nej. Måske Alice her. Hun står og kigger udenpå her. Det ville da være meget pænt, at hun står lige der og kigger. Og kukkelure. Og så kan katten komme op på bagsiden. Kunne det ikke være sjovt? Eller hvad har vi her om bagved? Vi kigger lige ind til. Det er så bare baggrunden her. Ja. Den er lidt svær. Måske skulle jeg bare tage den der. Jeg kigger lige her. Jeg synes ellers lige, jeg havde en god plan med det her. Den her som forside. Det skal bare være det der. Så får jeg bare lidt af koppen med. Det er sådan lidt synd, synes jeg. Jeg skal næsten det der drink me med, men ikke eat me. Så har vi det der som forside. Og det der som bagside. Til og med nøglerne her.
Lad os prøve og se, hvad der kan blive ud af det. Om ikke andet, så kan vi jo altid bruge det her. Det er jo det, der er smart med det. Så vi starter med at lave en forside. Jo, der var den rigtige her. Jeg tager en... jeg skal lige lukke ned for kalenderen her igen. Vi tager her og måler. Det der, det er vores bagside. Det kan vi altid se med de der mærker der. Og forsiden, den er... Nu er den her godt nok meget skæv, kan jeg se. Prøv den der lukke skævt på. Nå, pyt med det. Hov. Vi tager i centimeter. Så siger vi bare 11,5. Gange 16,5. Så prøver vi lige først der. 11,5 gange 16,5. Skal vi ikke lige tage at gøre sådan her og måle. 11,5 gange 16,5. Det er også 11,5. Ja, det er 23. Det er jo noget, der giver sig selv, piger. Hold da. ja. Så jeg vender den lige om her. Så siger vi 23 her. Og det var gange 16,5, mener jeg det var. Her gange 16,5. Så kigger vi herude på vores side her. Og kører ned til 16,5 cirka. Der. Og så siger vi 16,5 her. Det kan ikke passe. Vi skulle have den lidt længere ned. Og vi kører den her ned til, så må vi køre noget toppen af. Der, hov. Nu rører kniven helt af. Det er typisk, at jeg næsten lige skiftet den, synes jeg bare. Prøv lige igen her. Den skal helst. Og. Vi tager den lige derop til. Sådan der. Vi kan altid skære lidt af, hvis det skulle være det. Og vi kører helt derud til. Så kører vi lige den her lidt længere ned. Nu kan I godt se, at den går op til 23. Der. Så vi kan få den fri. Det kan vi ikke. Der kan jeg. Så har vi den her. Så også den lægger vi lige til siden. Så har vi den her. Og den skal vi så have til at være 23. Nej, 16,5. Vi har den, der hedder Drink Me. Vi har koppen her. Og vi får noget af teksten med der. Lad os prøve her. Og se. Jeg kan godt måske bruge noget af det der bagefter. Sådan der. Så det bliver front her. Så kan man vælge at gøre det sådan her. Bare køre den hele vejen rundt. De folder en lille smule. Ikke folder helt ned. Det må du endelig ikke gøre, fordi så får du den grimme kant der. Det gider væk. Bare ligesom. Så holder du den fast her. Så kan du godt se, så den ikke lang nok. Så det gider væk. Vi tager den her. Den skulle hedde 11,5. Og så hedder den her også 11,5. Yep. Sådan der. Så vi har en forside. Her. It's always tea time. Og en bagside her. Og ingenting deroppe foran. Men det gør ikke noget.
Nu kan man så selv justere her, hvor meget man vil have af her. Her kan man se, den er lidt længere, end hvad den skal være. Så vi tager bare lidt af bunden her. Bare en lille smule. Så den matcher. Hellere tage for lidt, end at tage for meget af. Så det passer lige præcis her. Godt. Kan vi se her frontsiden. Så jeg godt have, at det dernede er der. Så vi kan tage lidt af toppen her. Det er cirka det samme med toppen. Og sådan der. Kan vi se. Sådan der. Og bagsiden er der. Så. Så kan vi gøre det, at vi i stedet for at lave hul i, som vi havde gjort før, så tror jeg, at jeg klister det på her til at starte med. Så jeg gør det, at jeg tager noget dobbeltklæbende tape. Og så lægger jeg det sådan her. Cirka ind her. Og tager den lidt ud her. Og hvorfor jeg gør det sådan? Fordi så ved jeg, så sidder de over for hinanden. Jeg skal lige have min lille saks her. Sådan her. Og så maser vi bare godt ind her. Bøjt. Og så klipper vi det af her. Og vi klipper den af over på den anden side. Så ved jeg, så sidder de over for hinanden. Det var smart, ikke? Den her kan jeg bare smide. Og til det her skal vi se, hvad har vi meget af her. Vi har noget grønt noget. Jeg skal lige se, om vi ikke har et grønt bånd. Det håber jeg lidt, vi har. Et lille fint grønt. Det var bare lige stor nok, den der grønne der. Lad os se, om vi ikke kan få det igennem alligevel. Ja, den her grønne, sådan en rib. Og jeg har sat noget tape på, kan man nok se. Dum som jeg var. Jeg skulle bare have det til at sidde ordentligt først. Men det gør det så også. Og jeg klister på alle neglene her. Jeg tror lige, vi skal have en ekstra tape her. Se, det er noget bredt. Og jeg klipper lige det af. Sådan der. Og det gør vi også herover. Og husk, det skal være samme sted som det andet. Sådan der. Det kan vi den væk. Og det er front, forsiden og bagsiden. Vi fjerner de der dutter der. Sådan der. Vi giver den noget ekstra lim. Bare for at være 100% sikker. Vi tager den her og lægger ind på. Sådan der. Og så skal vi tænke på, at vi skal gerne kunne lave en sløjfe og alt muligt. Så vi skal i hvert fald bruge en del. Så jeg tænker, hvis der vi lægger noget hertil, der kan vi godt lave en sløjfe på. Der sidder stadig noget lim på. Herud til, tænker jeg. Vender vi den om. Laver vi den til den her. Fjerner det her. Og putter lim på. Og det er bogbinder lim. Vi skal lige være helt sikre på, at det er det, vi gerne vil her. Og det er det. Og så lægger vi den bare
lige ned her. Sådan der. Og så klipper vi bare af. Det behøver ikke at være skråt, som den var før. Og så lægger jeg lige det her væk her. Sådan der. Så har vi snorene her. Og herud til. Vi starter lige bare med at klippe det lige over. Sådan der. Og bare til løjer. Vi kan sagtens lave en sløjfe. Godt nok noget af en tyk sløjfe. Men det kan jeg lade sig gøre. Så. Det kan jeg godt lade sig gøre. Sådan. Nå, så skal vi bare have noget papir på. Og vi bliver nødt til at bruge noget dobbeltklippende tape. Hvorfor jeg ikke gør det på selve papirstykket? Det er fordi, jeg føler, at det er nemmest at gøre det på den her. Jeg ved jo, at det passer perfekt. Sådan der. Fordi så skal jeg vise jer et meget smart trick. Det er om lidt. Det er noget, jeg så lige har lært nu her for... Ja, hvad er det? Det er et par uger siden, tror jeg. Vi prøver lige nogle ekstra på her, bare lige for en god ordens skyld. Sådan der. Sådan. Vi piller allerede nu dem her af. Nej, vi venter lige. Nu skulle jeg vise det der sjove tricks der. Vi lægger den her på, så den passer. Passer ud til her, sådan der og der. Ja, jeg ved godt, man kan se noget hvidt nedunder, men det er fordi, jeg har lavet den skæv. Så gør man det, så løfter man op. Nu røg den lidt ud. Lige hen op igen. Sådan der. Så løfter man op på den her. Og så fjerner man nogle af de her dutter her. Det er en god idé at bruge det der nål der. Hvis ikke man har negle. Og negle, de kan også godt være dumme, kan jeg lige så sige. Og nu her, så propper jeg allerede noget lim på her. For at det skal komme til at holde rigtig godt fast her på den her. Sådan der. Og så lukker jeg ned her. Og sørger for, at det er sidder godt til. Og så kan man flytte hænderne. Det var smart, ikke? Og så bare se. Så er det allerede limet fast her. Så tager du her. Ej, jeg bliver nødt til at bruge min nål. Det var da godt nok, at jeg tænder med den der. Det var der. Jeg kan få den her op. Kunne jeg? Ja, så kan man bare lige så forsigtigt hen. Sæt den på. Smart, smart, smart. Og så kører vi videre ned. Og så mangler vi bare lige det sidste her. Sådan. Hvad siger du, lille Sofus? Hvad siger du, lille Kjær? Hvis man så åbner op på midten her. Hej, Sofus. Ja, det er godt, Lucy. Så har man forst og bagsiden her. Vi tager lige bagsiden med det samme. Fjerner lige de her dutter. Nu skal vi se, om vi stadig optager. Det gør vi på livet løs. Det kan godt være, at man skal måske vente med at proppe den her på her. Du kan jo selvfølgelig også bare lige løfte den op, hvis det er det. Hvis du føler, at den sidder helt forkert.
ligesom jeg følte lige før. Så kan du altså lige åbne op her. Og sørge for, at det ligger fuldstændig lige. Og tryk ned. Men så kan I se her. Så passer den bare ikke herinde i. Kan I se det? Så det skal man passe på med også. Men det er, hvad det er, man føler, der er nemmest for en selv. Det kan være, jeg kan nå at rette det her, måske. Ehe, det tror jeg godt, jeg kan. Måske. Måske ikke. Vi prøver. Så lige for en god undskyld, så prøver jeg lige noget ekstra lim under her. Nu jeg har lukket den, så... Sådan der. Godt. Vi fortsætter her. Den der. Vi kører den over her først. Sådan der. Den side her. Oh. Sådan der. Det bliver ved med at være lidt skiv. Men det er der ikke noget at gøre ved. Sådan er det bare. Ærgerlig, ærgerlig. Som i filmen Eneste Ene. Bare ærgerligt sunny boy. Og igen, vi prøver lige et par ekstra stykker på her. Sådan der. Vi kan også lige prøve en ekstra en her på, bare lige for sjov. Ja. Så kunne jeg selvfølgelig bare lige give slip på min hånd. Og vi tager den anden her. Nu skal vi lige huske, den her vender opad. Vender vi den om, skal den ligge sådan her. Sådan der. Og vi har den helt ud til, tror jeg. Lad os se her. Jeg kan bare have den ene her. Helt ud til kanten. Sådan der. Og vi tager den op her. Jeg kan tage den der. Jeg har jo fundet på noget rigtig smart. Jeg kan jo ikke køre live videoer eller køre fra min telefon over til YouTube mere, uden at jeg har de der 1000 medlemmer. Men så har jeg fundet ud af noget smart. Jeg har en min egen gruppe for mig selv, Me, Myself and I. Nu røg den ud af takt her, det var ikke så godt. Og der starter jeg bare med at filme derinde. Så går jeg live derinde. Og derfra, der kan jeg så... hvor var det her noget møg? Jeg lige fik rykket den. To sekunder. Nu skal vi lige have tungen lige i munden her, ikke? Sådan der, tror jeg. Nå, den blev sgu for højt oppe. Nå, jeg fik trykket ind på den. Ærgerlig. Nå, men så filmer jeg så derovre. I den gruppe der. Og så kan jeg lægge den ind på min computer nemlig. Jeg har ikke et rigtigt kamera, og jeg har heller ikke et webcam, der er godt nok, desværre. Det er rigtig øv. Åh. Oh. Jeg skulle lige have pillet den her fra først. Så jeg filmer det andet spor på computeren, og så kan jeg lægge det over på YouTube bagefter. Det er godt nok noget af et arbejde at gøre sig ud i, vil jeg sige, men
Sådan er det. Åh, oh, fik jeg ikke taget den her fra heller. Binder skæv nu. Viser, hvad vi så gør. Så gør vi bare sådan her. Sådan der. Og så tager vi da bare båndet her også, og lægger det ind her. Ingen problemer der. Skal vi lige se. Sådan der. Og så putter vi det bare her på os. Det kan man ikke se, det er skævt og alt det der. Pyt med det. Vi tager det som en udfordring. I stedet for at se begrænsninger, så skal man se udfordringer. Og det må man sige at gøre. Skål i kaffe. Sådan der. Num. Jeg elsker kaffe. Og det skal jeg snart til at skære ned på. Jeg skal lave en kostomlægning. Og det har jeg også fået lavet i min fine bullet journal. Og jeg laver den færdig her på Scrapmania. I weekenden, når der I ser den her, så sidder jeg på Scrapmania. Og sidder og hygger mig. Den her skulle gerne komme ud lørdag eftermiddag. Lærter, det må så være den 27. Så har vi proppet den på der. Så tager vi den af i den ene side først. Og så putter vi lim på. Og så bukker vi den. Sådan der. Fordi så kan vi gøre sådan der. Nu kan I ikke lige se helt med. Nej, jeg kan godt køre den ind her. Jeg skal bare lige fjerne det her, så jeg ikke får det limet på. Så lægger jeg det her ud til kanten. Sådan der. Og jeg trykker godt ned, så jeg ved, at det sidder ordentligt fast. En god idé, det er lige at brænde enderne. Men jeg har ikke nogen lighter. Jeg stopper med at ryge, og så smed jeg alle mine lighter ud. Og så fik jeg købt nogle nye lighter, og dem ved jeg ikke, hvor jeg er. Det er bare typisk mig sådan noget. Nå, det kan vi den der væk. Og vi prøver også lige noget lim på der. Og så kører vi den ned sådan her. Og vi har ikke fået nok på, kan jeg se. Jeg har lagt den alt for tæt ud på den anden side. Det var ikke så godt. Igen. Der. Passer den så ikke? Jo, så passer den. Okay. Så vi skal bare lige have ned her på og løbe langs kanten her med limen. Der. Sådan der. Og så bare over på den anden side. Vi skal bare lige strække det godt grundigt lidt. Hov, oh, hvor er det i herovre? Tak skal du have. Sådan der. Så viser jeg næsten lige, hvordan man vender en bog ind. Sådan der. Vi åbner lige op, og så... Nej, det gør vi ikke. Vi lader den bare være sådan der, og så klipper vi ned. Så, godt alternativ. Hvorfor havde jeg ikke tænkt på det på den anden også? Det skulle jeg have gjort. Nå, ærgerlig, ærgerlig. Så blev den her dobbelt så flot. Sådan der. Så. Så er du næsten helt bog jo. Tea time. Nå, vi skal nok pynte med alt muligt bagefter. Jeg lægger lige den der væk. Sådan der. Nu er det der krønne fnuller på min
bluse. Sådan der. Og så havde vi de her sjove nogle her, som jeg havde klippet i forvejen. Dem der, dem har jeg her. Dem bruger jeg lige først. Så jeg tænkte lidt, når der er vi så bladret indenfor, skal vi jo have Alice først, synes jeg. Nu lægger vi lige sådan nogenlunde i farveorden, hvis man kan det. Sådan så den her der er det grøn, den er også lidt meget grøn der. Den er sådan blåagtig, det er den her også. Den er også... Ja, den er mere grøn. Nej, den er mere blåagtig. Og blå. Den passer dertil. Den er lidt grøn. Den er sådan lidt anderledes, og den er også grøn. Blå. Skidt pyt. Men nu kan vi så bare ikke bruge bagsiden med det. Men det er der så ikke noget at gøre ved her. Men også skal vi gøre det sådan, at vi lægger dem ind. Ja, se, det var også lidt smart. Så kan vi lægge dem ind her, som historie. Sådan der. Vi tager den næste. Hvad havde vi her? Vi skal næsten have den her først. Fordi det er her, hvor hun åbner op. Og her så lukker hun igen. Den tager vi i den sidste. Sådan der. Og så er vi på tea party. Skal vi næsten have den her? Nej. Jo, den her. Drink me. Sådan der. Og så skal vi have en kanin. Vi tager den her. Jo, det var herovre. Good. Så er vi kommet til Alice igen. Sådan der. Og den næste her. Så tager vi den her fine en. Og den næste tager vi kaninen. Og så tror jeg, vi tager ikke flere. Der er ikke flere. Sådan. Smart, smart. Med dem her, der tænker jeg så, at vi kan proppe dem ind på den anden side her. Hvor vi stikker den ned, så vi skal have lagt et eller andet sjovt herude i siden. Og husk nu, jeres album behøver ikke at være ens som mit. I må meget gerne lave det anderledes. Vi skal lige have noget afbeklædning på her. Så prætter det her. Det var bredt nok. Lad os lige tage noget af det der først. Fjerner lige dem her. Siden her. Jeg tager lige her. Nej, vi bliver så lige at gøre den anden vej først. Så ser vi 16,5. Nu synes jeg nok, det smadrer synd, at jeg ødelægger sådan et fint lidt, men det gør ikke noget. Det var så alt for langt. Hvorfor er den mindre end de andre? 16. Så kan man bare se. Det man kunne også sagtens bare den her. Vi skal lige have... en halv centimeter af her, tror jeg. Sådan der. Det så kunne man godt have den sådan. Eller herpå. Men ikke, vi skal tage den på den sidste side så måske. Så kan vi have den her. Den er meget fin. Eller så skulle man tage den heroppe, og så klippe det der af. Hvor meget kan man så klippe af? Jeg prøver lige noget her. Så må vi se. Vi skal have noget af det der med her. Uden at ødelægge den der dut der. Sådan der. Og så tager vi den der af her. Er det nok? Nej. Ikke nok.
Jeg skal lige have lidt med af. Så er vi på den anden side. Se, så var det nok. Til at man kan komme ind og få fat i det her, der er herinde. Så vil det være, det tror jeg, jeg gør her på den første side. Så vi tager... jeg tager bare noget lim. Og limer på her. Kan vi se, ja. Vi limer den bare helt på. Ikke så meget øvel der. Og de der kuverter, det er nogle, jeg har købt i 5.000. Det har jeg helt godt at sige. De koster ikke ret meget. Nå, nu lægger jeg lige den her ordentligt ned her. Jeg vil godt have den helt op til kanten heroppe. Åh, kom nu her, lille ven. Sådan der. Kan vi bare lige passe på, at jeg ikke har fået proppet lim for meget hernede. Så jeg tror lige, vi gør det sådan her. Skubber lige den der ind. Og så putter vi lim herpå. Sådan der. Så vi kan komme ind i... i lommen der. Jeg tror også, det er lige lim herude. Og her. Sådan der. Og så har vi den der. Sådan der. Vi har fundet på noget der. Så tænker jeg måske, at man kunne proppe et hvidt karton og lige skrive sin hilsen her. Eller også kunne vi gøre det sådan her. Det er bagsiden af de andre her. Vil det ikke blive super flot, hvis man så lige... Eller den der måske. Nej, det skal være den der. Kan man lægge ned her. Ej, det er næsten med synd at ødelægge det her. Lad os se, hvad vi kan finde på. Nej, ved du hvad? Jeg tager en beslutning. Jeg sætter den her. Der sætter den. Og så gør det kun lige i bunden. Og ude i den side, det skal holde. I bunden der. Og jeg vil godt have det nogenlunde i midten og næsten ud til kanten. Ikke helt ud. Der må det cirka være, tror jeg. Så trykker vi ud. Eller ned her. Fordi så har vi lidt, man kan skrive på her, hvis man har lyst til det. Og så kan man proppe sin hilsen ind her. Men det gør vi senere. Den næste, der har vi også en tea time. Den skulle næsten være her, så. Hva? Eat me, drink me. Det gør vi. Så måske den skulle have siddet herovre. Kan vi nå at fjerne den? Kan vi godt. Jeg skal bare passe lidt på, fordi de der kuverter er meget, meget tynde. Så nu må det bære det bryste, det her. Sådan der. Vi skal da helt klart have det her. Nu skal vi jo lige holde øje med tingene her, jo. Vi skal jo gerne have det til at hænge sammen sådan nogenlunde, jo. Så prøver vi lige igen. Du er den der dut der væk, sådan der. Sådan der. Jeg undskylder mange gange, at I kan høre min vaskemaskine nedenunder. Så prøver vi bare et eller andet ind her. Og så skal man prøve pilsen ind her.
Så drejer vi den her. Så tænker jeg, den der kan ligge der nu. Den har vi her. Jeg tror, vi tager dem alle sammen ud. Jeg vender lidt her. Så vi kan sætte den her her. Det passer næsten, gør det ikke der? Eller vil det her være pænere? Would you like an adventure now? Or shall we have our tea first? A mad tea party. Ja. Ved du hvad, jeg tror, vi sætter den her på herover. Og lige med bare den hele på. Den er flot også her på den her side. Men nu havde jeg jo besluttet mig for, at vi bare skulle bruge dem her. Også fordi jeg havde taget kopi af et, eller til den anden album. Sådan der. Så sætter vi den op til kanten her. Og ud til kanten der. Jeg vil gerne kunne have det ind til her. Sådan der, ja. Så passer den med kanten her. Sådan. Den gemmer vi lige. Den fik vi jo lagt her. Det var lidt øv, men ja, vi kan ikke vinde hver gang jo. Lad os se her, hvad har vi her? Der har vi Alice. Nej. Så er de andre ud også. Og se. Har vi virkelig så mange te, så vi kan have en te på hver, eller hvad? Det var Alice og en kanin. Hvad har vi her? Vi har en te her. Lad mig lige prøve at lægge en te på hver. Der. Der. Det har vi. Wow. Der. Så skal den her til sidst. Take some more tea. Ja, så skal den her. Det skulle næsten noget der. Nå, pyt. Så kan vi sige sådan her. It's always tea time. Jeg synes altså, Alice i Eventyrland er et suveræn, fedt eventyr, som jeg godt kan lide. Og man kan kun grine af den igen og igen. Så er der jo også blevet lavet film med Johnny Depp, hvor han er hattemager. Og den er også suveræn god. Nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder. Men hun er sådan en rigtig, rigtig fin pige. Utrolig smuk. Jeg mener, hun har sort hår i den film. Det kan jeg sgu ikke helt huske nu. Åh, pyt. Nå, vi skal have den herud til. Skal vi flygte kanten her stadigvæk? Der. Og der. Sådan der. Det var da lidt sjovt, at vi fik med de der te-kander der på dem alle sammen. Sådan der. Den er så flot, den der. Twinkle, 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 little bat. How I wonder what you're at. Up above the world you fly, like a teardrop in the sky. Twinkle, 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 twinkle. Ja, man kan næsten ikke engang oversætte til dansk. Det bliver sådan noget... Ja, det bliver ikke lige så sjovt, når man hører det på dansk. Ligesom den danske humor kan du heller ikke få over til det engelske. Det er simpelthen umuligt at oversætte. Vi har en helt speciel humor her i Danmark, synes jeg. Der skal vi have lidt længere ud her. Læg lige mærke til den grønne farve, den matcher så godt det bånd der.
Ja, den går igen og igen og igen, den grønne. Det er lidt fedt. Der har vi her. Der havde vi ikke noget. Nej, den der skulle være til sidst. Okay, så må vi have den her. Er der ikke flere? Nå, jeg synes altså, at vi havde nogle flere med te. Jamen, så havde vi disse der. Eller havde vi kun 8 styks. Okay. Skidt nu byt med dem. Nu er jeg sikker på, at jeg kun har en heromme bag. En der. Jeg har heller ikke nogen der. Nej, nu går det da helt skævt. Jeg har der, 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 der. Nu går vi den her på her. Jeg kunne så ikke komme helt ud til kanten. Den var lidt tyndere end de andre derovre. Men det sker jo bare den altså. Jeg synes altså, at jeg havde 8 hjert. Jeg ved, om det er, fordi jeg havde proppet den på her. Jeg tænkte. Og så var der nok. Jeg mangler en der. Og en her. Og jeg har kun en tilbage. Den her synes jeg bare skulle være til sidst her. Tak så meget. Vi skal lige have en tår af min kaffe her. Sådan der. Det var så den sidste side, og der er også te på dig. Har jeg glemt et eller andet inde i, eller hvad? Hvordan har jeg kunnet springe en over? Jeg synes, at jeg havde så mange alligevel. Har jeg prøvet noget her i? Nej. Nå. Jamen, så mangler vi en. Så tager vi den her. Eller så skal vi tage en for. Hvad? Jeg tager bare en herfra. Det gør ikke noget. Så tror jeg, vi tager. Hvor var den der twinkle twinkle? Den var der. Den er ikke i nærheden her, hva'? Nej. Jeg skulle helst gerne ikke have, at de er eneste, der ligger ved siden af hinanden. Åh! Oh. Kan vi se her. Undskyld, jeg lige kommer ud af billedet her, men jeg skal lige have klippet den ud herfra. Sådan der. Lige have den klippet. Lige.
sådan der. Jeg klipper lige den her lige, hov, vi tager den herfra. Ja, jeg siger klip lige, ja, det er godt med mig. Jeg kan absolut ikke klippe lige. Uanset hvor stor en saks jeg har, eller hvor lille en saks jeg har, jeg kan ikke klippe hverken efter streger eller klippe lige. Så det bliver bare sådan noget på slump noget, når jeg klipper. Så en gang imellem får jeg klippet alt for meget af. Men sådan er det jo. Nå, så skal vi lige have den her på. Whoopsi. Putter vi den på her. Skal vi finde på noget sjovt over på den anden side. Når nu jeg bruger alle kortene her. Sådan. Så har vi Potter alle steder. Men det er ikke Harry Potter. Man kan gøre det, hvis man er lidt usikker på, om det her det vil holde. Det giver det en klips, hvis man har lyst til det. Men jeg tror godt på, at det kan holde. Lad os nu se. Sådan der. Så skal vi se. Så har vi noget på begge sider her. Vi skal have fundet på noget her. Hvor langt ude sidder den der? Den sidder meget langt ude faktisk. Kunne vi så ikke også gøre det med den her? Så bliver det bare billederne, der kommer frem af os her. Og så kan vi lave nogle tags. Putter vi den herud så. Lidt højere op. Der. Det var for langt nede. Cirka der. Så. Kan vi se. Skal vi tage hende nu, eller skal vi... Jeg tror, jeg ribbede det til sidst, tror jeg. Ja, vi tager bare Alice her. Jeg er ikke så god til at lime lige heller, kan jeg se. Så har det ikke rigtig været noget problem. Skal nogen have det lige her med? Der. Sådan der. Og den næste ting er, at vi skal da have den her. Det passer også sammen. Man kan også gøre det, at man tager selve mønsterpapiret, der er inde i, og bruger det på lommerne her. Eller på kuverterne her. Men nu får jeg gjort det samme, som jeg også havde i den anden bog, så det er okay. De bliver næsten ens. Også kun næsten. Kører lidt mere grønt tema i den her end den anden. Så. Hvorfor limede den slet ikke? Det var da mærkeligt. Du er min lim slet ikke mere, eller hvad? Eller var jeg bare for længe om det?
Ja, sådan. Men folk sidder masser af lig på fingrene bagefter. Nå, det kan vi tage til sidst. Kan vi tage den her ind her? Og så kommer Alice til sidst her, hvor hun så kigger tilbage på selve eventyret. Det var meget sødt. Sådan der, lad os se. Næsten helt ud til. Jeg tror, den sidder meget lige der. Så. Så prøver jeg lige at lukke den sammen her. Jo, den sidder fast. Fint. De sidder også fast. Så har vi her. Med tepotter. Oh dear. I shall be late. A long tale. Langt eventyr. A mad tea party. Would you like an adventure now, or shall we have tea first? Og så kommer der, twinkle, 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 little bat. How I wonder what you're at. Up above the world you fly, like a tea tray in the sky. Twinkle, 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 twinkle. Well, Alice takes some more tea. Curious and curious. Tror nok det hedder. It's always tea time. Take some more tea. Alice was beginning, og så kan man ikke se mere her, Red, sitting by her sister on et eller andet, having nothing to do, once et eller andet, Wonderland. Og snip, snap, snude, nu er historien ude. Den er blevet rigtig, rigtig fin, synes jeg. Nu skal vi bare have den pyntet. Skål i kaffe. Jeg tænker, vi tager frontsiden til sidst. Herinde, der skal vi jo have alt muligt jo. Lad os se, kan vi bruge noget af det her? Det kan vi faktisk godt. Jeg tror lige, at vi gemmer den her lidt væk. Sådan der. Jeg tror, vi skærer den op her. Sådan der. Så kunne det måske være et tag, man trækker ud eller et eller andet. Så jeg skærer også ned her. Vi skærer her, cirka. Det bliver godt nok et tyk tak. Og så tager vi lige den der tekom væk. Tror jeg. Og der er et andet hernede i. Det skal jeg lige have op. Ellers får jeg ødelagt mine papir. Undskyld armen. Det skal man huske at gøre en gang imellem. Ellers så sidder din kniv og bliver ved med at skære ned i det. Så bliver den hurtigt sløv. Skal vi skære den der væk der? Eller skal vi bare have den sådan her? Det kan vi godt. Sådan der. Og det gør jo ikke noget, der er den der på bagsiden her. Så vil du have, vi tager den her ind. Måske skulle det være noget her, hvor der ikke var en. Oh, nej, vi havde jo tape på det. Alle steder jo. Den her ned til Alice. Nej, ved du hvad? Vi venter lige med den her, fordi det er jo vores forside og bagside. Lad os lige vente med det.
Jeg lægger det lige væk der. Og så tager jeg den fine op her. Og kigger, hvad vi så skal bruge. Åh ja. Jeg tænker, vi kan bruge noget af det her som tag. Der piller vi fra. Næsten vel. Sådan der. Der skal jeg i hvert fald bruge. Og jeg vil også gerne have dem her. Den tager vi også. Prøv at se her. Nu ved jeg ikke, om man kan se det. Men på alle siderne, der er det ligesom, det ligner ligesom, at de er syet ind. Og sådan er det på alle papirerne. Det ser rigtig godt ud. Det er sådan noget rigtig profpapir måske, jeg har gang i her. Nå. Den her skal jeg i hvert fald have, og den der skal jeg have. Og jeg tænker måske et eller andet bånd med det her. Det tror jeg også lige, vi tager. Hov, det vil ikke. Sådan der. Så har vi de tre der. Dem gider vi ikke. Det har vi masser af te af. Og vi har masser af kort ved siden af mig her, som jeg har klippet ud. Og så er der den her. Ja, lad os lige se. Hvis vi starter med dem her, der er ligesom, ja, ligesom klippet, hvis man kan sige det sådan. Eller viser, hvor man skal klippe. Sådan der. Og så havde vi den der. Så tænker jeg måske, vi kan putte den her på. Den havde jeg også på mit andet album, jeg har lavet. Jeg kunne komme derind og lægge. Lad os lige klippe med det samme. Lucie, stop det der. Der er ikke nogen. Det er bare naboen, ikke også? Så ved jeg, hvad det er her. Okay. Skal vi bare finde noget tekst at prøve på. Og jeg følger noget, der hedder Victorian Design. De laver alt med scrapbooking. Og de laver deres eget design, selvfølgelig. Og der får man nogle freebies ind imellem. Altså nogle gratis. Nogle, hvordan man kan gå ind og downloade dem. Men det er kun til privat brug. Man må ikke videresælge det eller noget som helst i den dur. Men man må godt kopiere. Og så give det væk til andre. Eller også kan jeg sige til jer, hvor I kan gå ind og få dem. Det eneste, der er bare ulempe, det er, at man skal hele tiden skrive sin e-mailadresse og sit fulde navn. Det skal man gøre hver gang. Det synes jeg sådan er lidt irriterende, men så kan de også gå ind og se, hvor mange freebies, for eksempel, jeg går ned og henter. Og se, hvor mange film, jeg egentlig havde kommenteret på, eller et eller andet, måske. Jeg ved ikke, om det de hensyder til, eller gør et eller andet. Jeg ved det ikke. Så ja, den er helt ens på den anden side også. Dog, så er den der streg der, den er derude, og den herude. Det vil helst her. Ta-ta! Men det har jeg printet ud i dag. Det ser sådan her. Det er bare ikke helt så godt, kan jeg se. Men de har noget tekst her. Og jeg tænker, vi måske kan finde noget tekst her. Man skal bare selv klippe det af, jo. Yeah. Naptime. Det var måske det, jeg lige havde brug for nu, når jeg lige gabte det her, og det må jeg undskylde. Men det har taget lidt lang tid efterhånden. I love this, eller imagination. Den tror jeg, vi tager. Imagination, det betyder, at man kan forestille sig.
eller at man har man kan, ja, man kan forestille sig. Jeg ved den næste her. Ligesom at man har hvad hedder det nu? Fantasi hedder det sgu da. Undskyld, at man også. Fantasi. Imagination. Man forestiller sig, eller man har. Så den passer jo fint derind, så. Så tror jeg lige, jeg propper på. Cirka her i midten. Den var da meget god. Du bare lige. Så vender den om. Og så tager jeg kun her. Og lige en tand op. Jeg tager hernede. Og lige en tand op. Og hvorfor? Det er fordi, så kan vi få noget igennem her. Jeg tror, vi skal have den cirka her midt på cirka. Så trykker vi bare lige ned. Bare lige et ganske øjeblik. Så var der ikke noget lim, der er gået udenfor. Sådan. Lige så kan vi proppe noget ned i. Ej, skulle det næsten ikke være sådan noget mørkt noget. Lad os tage en ruder 6. Og hvad har vi her? En hjerter S. Sådan der. Nedenunder, der kan vi måske få en hjerter 3. Og en hjerter 10. Sådan der. Så har vi dem på der. Nå, der sprang jeg lidt i det hele her. Det gør det ikke noget. Når man får en idé, så er det bare med at komme ud med det. Nu har vi så en masse mørke kort her tilbage, kan jeg se. Og jeg har lige en hjerter 5 også. Og en hjerter 2. Se lige her. 6, 7, 8, 9. Wow. Hvad er der 7 herovre? Det er lige før, man kan sidde og spille med dem. Så tænker jeg, hvis der man lige lægger dem her sammen. Og putter dem. Kan vi lige se. Hvor kan vi næsten putte dem hen? Ja, hvor kan vi dog putte dem hen? Så kan man bare næsten ikke rigtig se. Det kan vel heller ikke noget. Hvis vi tager den hernede, så tænker jeg. Ved du hvad, vi starter med den første her. Så lige med at bare på herude i siden. Nej, vi tager den her, så den kommer helt ned i bunden. Sådan der. Sådan der. Ui. Så drejer vi. Vi tager den næste, som er her. Og så tager vi kun lige. Sådan der. Lige så tænker jeg, så kan man lige. Det er jo som om, at det er et. Et, hvad hedder snit. Og vi skal have bunden først her. At man har lavet mærke i kortet. Det er meget sjovt at gøre sådan. Den her sætter vi så her. Og den limer vi helt på her. Og så herude. Nej, limer vi sgu bare helt.
D. Okay, hvad så der er. Så kan man åbne her, og lige poppe noget sjovt noget ind her. Ja, der er to. For eksempel. Eller man kunne putte en tips ned i med. Ja, der er to. Nej. Vi finder ud af det. Lad os se. Der er vi hjertet to, og vi har de der. Og vi er dem her. Kan vi se, om vi kan putte noget kort ind et eller andet sted her. Fem, seks. Se, så kunne man faktisk gøre det sådan her. At man siger klip. Så limer vi den lige ind under her. Sådan der. Og så limer vi den på hernede. Sådan der. Så sidder den bare fast dernede i. Man kan ikke tage dem ud. Men de sidder fast. Og så kunne vi proppe en tag ned i, måske. Eller sådan noget her. Det skulle også gerne være noget, der er pænt på den modsatte side, jo, ikke? Eller skulle vi tage Alice, der kommer jo til at matche meget godt. Eller, han klipper vi lige ud, tror jeg. Så skal vi tage hjertet kongen, fordi han er ude at lede efter sin hjertet 5 måske. Lad os se, hvad vi kan finde ud af her. Nu klipper vi lige dem her fri i hvert fald først. Det havde måske været nemmere, hvis jeg bare havde siddet og klippet det først ud. Men det havde jeg jo lige siddet og gjort en gang. Og så tænker jeg, at det her, det må jeg simpelthen lave en film med. Fordi det blev da helt vildt godt. Og jeg synes selv, at det blev godt. Og så når I lægger jeres idé til konkurrencen ind. Så hvis I har lyst til at sende det til mig, så vil jeg da blive super glad. Men det er ikke noget, I skal. I skal ikke følge jer truffet, eller følge jer, at I skal det. Fordi det skal I ikke. Men jeg tænkte bare, at det kunne måske være meget sjovt. Sådan der. Kunne vi så ikke prøve frem ind her? And what is the use of a book without picture and eller or conversations? Det var det, jeg havde på frontsiden på min anden, kan jeg huske. Kan jeg skulle klippe den af? Og så har han bare sådan her, så han lige titter ud. Eller sætter ham herover. Hvad er vi sætter ham herover? Der. Det kan lige stå og holde øje med den der toer der. Skal jeg prøve at proppe et lille hul på den her, bare for sjovt. Den er mig. Den er jo meget centrum, den der. Lad os prøve der. Og så putter vi et ting her. Det er også grønt. Lad os putte den i. Nu vil vi lægge dem lige som tre her. Jeg kan bare se, så det ikke bliver mænd her. Jeg har foldet den sådan, så det skal forestille at være tre styks i alt. Sådan her. Så binder vi lige en knude. Ganske almindelig knude.
Vi skal lige have den sidste med os der. Kom med mig der. Kom så. Kom med mig til Superlej. Ej, hvor den driller. Dyb, dyb indånding, piger. Nu gør vi det. Ja, så fik jeg den mand i, men så fik jeg så ikke de andre mand i. Kom nu her, små venner. Eller har jeg den nu? Hvor røg den fra? Derovre. Der. Sådan der. Sådan der. Så bliver det også næsten ligesom en sløjfe, kan I se det? Bare ikke så godt. Det er slet ikke godt, det her. Nå, pyt. Pyt skidt. Skidt pyt. Hej, Lucy. Hej, lille Lucy. Det er min lille hund, der kom frem. Ho, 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 ho. Det her, det går ikke. Det går virkelig ikke, det her. Det var godt, jeg lige opdagede det. Kunne den så også ophæve? Nej, det gør den ikke. Nå, nu prøver vi på banan her. En masse. Det kan man se, der er noget i hvert fald derinde. Ikke? Skulle vi prøve at gøre det samme? Nej, så skal vi næsten gå lidt længere tilbage her, ikke? Her. Der er vi også kort. Hvad er vi prøver med her? Prøver lige lim på den her side her. Og så putter vi en lim her. Sådan her. Jeg synes, det er meget sjovt med de her kort her. Kan vi så ikke, der er en sjov med de tre her? Nej. Det er sådan ikke på forsiden og bagsiden. Her. Kan vi måske lægge sådan her? Og så kan vi putte en klips på. Sådan der. Og så skal vi putte den ind her. Sådan der. Ja, yeah. Vi har et tag her. Vi kan bruge. Bare irriterende, at de skal være så lange. Fordi de passer ikke helt ind i min bog. Eller mit album her. Kan vi se. Jeg kan ikke engang se, hvornår jeg startede det op her. Sådan der. Så er det lige her væk her.
Skal vi lige have ryddet lidt op her på bordet. Og så de er lidt lange. Det kan næsten ikke være, hvor hun selv er. Lad os putte den ind her. Det var også det, jeg snakkede om til at starte med. Så skal vi måske klippe bunden af. Sådan der. Jeg ser, der kunne den være. Så kan vi sætte den her sammen med kongen dernede, hvor den hører til rigtigt. Måske vi kan... Hvad var jeg ikke til sådan bare sammen? Kongen får lov til at have sin top på igen. Men lidt længere nede, fordi så er jeg fri for at klippe på dem. Sådan der. Og nu kan jeg slet ikke få den ind igen. Ej, jeg bliver nødt til at klippe på den. Undskyld. Sådan der. Så fik vi ham ind. Nu vælter han bare ud hele tiden. Det vil sige, at vi har noget her. Vi mangler noget her. Vi har noget her også. Vi kan lige klippe enden af her. Og så tænker jeg, at vi måske kunne lave nogle af de der, hvad hedder det? Dem her, skal I se. Vi klipper dem op her. Sådan der. En banner hedder det. Der var den. Ja, ikke? Skal vi se. Så har vi to af dem. Sådan der. Se. Så vender vi den bare om den anden vej. Det gør ikke noget. Det kan man jo helt selv om, hvordan man vil vende det jo. Sådan der. Så. Så har vi noget der og der. Det er de her små dutter væk her. Så har vi en kongekrone her. Og ham klipper vi lige det der krimskrams væk med. Som jeg også gjorde ved det andet album. Men den her gang klipper jeg bare ikke de der dutter op der, det tager godt nok lang tid. Det har jeg ikke lige tålmodighed til. Sådan der. Put kongekronen ind her. Sådan der. Skal vi have et eller andet her. Det her. Den der lægger vi lige væk.
Jeg havde sommer også nogle af de andre her tilbage. Jeg tænker, at vi kan lige klippe op imellem her. Fordi så kan vi da lige lægge sådan en række kort ind også. Tænker jeg. Det blev for meget. Så hvis vi tager her. Sådan der. Så har vi også nogle kort her. Sådan der. Så vil sige, at vi har noget her. Vi har noget her. Nej, vi mangler her. Nu havde vi kongen derovre, så sætter vi dronningen over på den anden side, tror jeg. Og der tager vi også noget af det andet papir, jeg har lagt til side. Og jeg skal også lægge det på toppen her. Sådan der. Og hende kysser den her. Sådan der. Og vi har noget her i begge to der. Vi har noget sjovt noget her. Så der kunne man godt proppe noget lidt rødt ind i bag i her. Nej, vil du bare lige tage Alice ind? Tror jeg. Klippe den her lige. Den var ikke lige så lige. Sådan der. Så det vil jeg lige sende her. Og så kan vi. Lad os se her. Jeg kan nok godt høre en masse støj, der er i baggrunden. Sådan er det, når man optager midt på dagen her. Det er ret irriterende. Og isolationen, den er bare så dårlig her, så det er helt vildt. Prøv at se, jeg tænker, så kan vi putte Alice herover i stedet for. Kan hun stå her og holde øje. Og så kan de her dutter komme herind og stå. Vi kan også proppe sådan en ind her. Og så tager vi den her ind bagved her. Sådan der. Så har vi også noget her. Og måske skulle vi lige prøve at proppe sådan en her. Nej, det gider vi ikke. Jeg skal lige have ryddet op i de her små dutter her, vi har her. Som jeg har efterladt andet på bordet. Jeg har ryddet dem op. Sådan der. Væk med dem. Og væk med dem. Så mangler vi her. Der kan vi måske få kongen ind. Der står han der og siger, goddag, goddag, lille Alice. Velkommen til mit kongerige. Jeg tror, jeg kunne være en rigtig god fortæller. Måske, måske ikke. Sådan der. Sådan der. Og så putter vi kongen hen til hende. Sådan der. Ja, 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 ja. Og her har vi noget, så der behøver vi faktisk ikke at proppe noget ind i. Så tænker jeg, nej, det er måske nok for rødt. Lad os se, lad os se. Vi havde også noget af det her. Ej, undskyld. Undskyld, undskyld, undskyld. Åh, det må jeg undskyld. Jeg er bare lidt træt i hovedet nu.
Jeg havde lige siddet og lavet det ene album, og så sad jeg laver det andet album nu. Det er nu liggende papir, tak. Vi tager herude den der side der, men vi skal bare lige først i toppen af her. Jeg tænker, det kan jeg nok godt bruge på et eller andet tidspunkt. Måske til det andet album, jeg også har i tankerne. Men der tror jeg bare, jeg filmer samtidig med, at jeg laver det. Fordi det med, at jeg skal sidde og lave to albums hele tiden, det holder jeg sgu ikke til hele tiden. Det har holdt hårdt den her gang. Lad os se. Det kan jo maks være to. Var det ikke to? Det må da være. Den kan da være lige så tyk, som vi selv vil have det. Og lige så langt. Skal vi se, hvor langt er den her egentlig? Den er 27,8. Så hvis vi er 27,8. Ja, nu er jeg ikke så hurtigt på tasterne her. Hvis 13, der er 13,5. Plus 2, 13,5. Plus 2, så 13,7. Der. Skulle de gerne være lige højere. Ta-ta-da! Var jeg god. Vi laver da bare min egen tags her, jo. Nå. Det var da smart. Nu havde jeg jo lige siddet og fortalt om den her fine, jeg havde købt til at starte med, jo. Og jeg har ikke brugt den endnu. Ved du, vi skal også lige klippe den her ud her. Fordi så kan vi lige... Det er ikke noget af de der små stumper her væk. Den tænker jeg, vi nok skal have på bagsiden. Og så skal der stå pearl scrap. Made with love. Pearl scrap. Det lød helt som en eller anden titel på en film. Det kunne også godt misforstås. Det var ikke den måde. Mere made with love. Jeg synes, det bliver lidt lummert lige pludselig. Nå, lad os se. Ja. Jeg glæder mig bare så meget til, at jeg skal til Scrabble-mania her i weekenden. Ja, som sagt, så ser jeg i den, når jeg er afsted. Men jeg optager faktisk torsdag. Og det er torsdag den 25. i dag. Så jeg tænkte, at den her skulle sidde hjemme. Og alligevel ikke, nej. Det ville da være lidt synd. Og heller ikke der. Heller ikke her. Ikke få den her. Nå, vi skulle lave den lille tag der. Eller de to tags her. Lad os se. De er, hvor brede er de? Hvor min, den er der. Hvad er den her? Det kan man ikke rigtig regne med. Den er 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Vi gør bare sådan her. Og så kigger man her, hvor man gerne, hvor bred man gerne vil have sin tag. Og man vil have den her til, fordi så kommer man også herover til. Skal man holde på. Så vi tager den bare måske i de små her til at starte med. Så den hedder D. Skal jeg lige have den her op. Jeg vil huske at prøve nålen ned herude i siden. Og så den runde ned i her. Sådan der. Vender vi den om. Og vi siger D igen. Det er ikke nål, det er en kniv, hedder det. Nu vil jeg da godt nok lave et eller andet lort her. Det ved jeg ikke lige. Nå, de ser meget ens ud i hvert fald.
Og så er det smarte af det her. Der kan man putte den ind her. Og så kan man sige, hvor er det, det der 2 og 2 der. 2 og 2. Og så har vi fået et hul i. Tada! Vi gør det samme herover. Vi siger D. Okay, det er altså ikke lige det bedste, jeg har brugt det her, må jeg sige. Man bliver nødt til at pille den her af hver gang, fordi den kan ikke holdes hernede i. Den kan ikke holde fast. Jo, og så gør den det. Det er klart. Nu har jeg prøvet så mange gange efterhånden. Hvor er det typisk. Og de er også lidt fede. Vi gør dem sådan der i stedet for. Nå, 2. 2 og 2. Og det er oppe på de øverste af de der hjørner der. Sådan der. Det ryger automatisk ned med det samme. Vi fjerner lige alle de her dutter der. Og så skal vi lige have noget krimskrams på dem her. Lad mig se. Der er kun sådan noget bredt noget, der er grønt. Hvor kommer den her fra? Nej, Lucy. Nej, Sofus, kom her. Kom her. Det er bare naboen, ikke? Nej, Sofus. Nej, det er naboen. Gå der væk, Lucy. Sofus, gå der væk dig. Gå hen og læg dig. Læg dig. Det var godt. Hvor er I dygtige? Ja, så bliver I der. Det er lige pas på, at jeg ikke kører dig nu, lille mand. Men nu lægger jeg der. Så, det må lige uden ham. Det beklager meget. Men de hører syne en gang imellem. Jeg kom lige i tanke om, at jeg har den her. Jeg tænker, vi kan putte den i. Sådan der. Og så binder vi bare en sløjfe her. Eller ikke en sløjfe, binder en knude. Sådan der. Og så skal vi bytte den nedad. Der var. Jeg skal lige have den helt anden her. Sådan der. Så har vi den der. Og jeg fjerner den der, så får den den der. Sådan der. Og vi binder igen en knude. Sådan der. Og få den her. Måske skulle vi lige bytte om på den her. Og den her måske. Putter vi den ind her i stedet for. Sådan der. Og putter den der ind her. Sådan. Og hvad har vi så tilbage? Vi har den her. Og ved du hvad, der skriver vi lige. Skriver vi bare lige padskrab på. Der har den her fine tus fra. Og hvad er det nu, hun hedder? Det skal jeg fortælle lige om et øjeblik. Pen og papir. Og hun hedder Rikke. Hun kommer også med til ja, Scrubbermania. Vi skriver her. Men nu er jeg jo altså ikke god til det her endnu. P-A-L.
Yes. Pedals. Og det var også derfor, jeg tager et kursus her i weekenden. Prøver da så godt, jeg kan. Sådan. Paddle scrap. Og den tror jeg putter ind her. Sådan der. Og så skal vi lige have puttet et eller andet ind her. Lad os se. Vi har sådan noget, der er skaktjernet her. Og det passer jo meget godt. Jeg tror lige, vi klipper den op. Sådan der. Så kan vi da lave to tags ud af dem her. Vi prøver lige den her igen. Og den her, de skal jo ikke være så store, jo, tænker jeg. Så vi tager den der. Den vil ikke blive op altid. Det er ikke mig, der er helt galt på den. Nu vi tager den her. Nej, vil du nu være? Nu driller den godt nok, synes jeg. Den er god nok. Jeg synes bare, at den har været bedre. Men det kan også godt være, at den bare er ved at være lidt træt. Den har lavet mange tags i dag. Og så skal vi bare have den lige på hver sin side. Det var den i hvert fald ikke der. Vi trykker ned der. Og vi prøver også her. Sådan der. Og det ligger på den her. Og der tager vi det grønne her. Jeg har slet ikke brugt noget af det der sølv, noget der overhovedet i dag, synes jeg. Selvom jeg viste det til at starte med, at det ville jeg da bruge. Men det har jeg ikke fået brugt. Nej, vil du være, jeg binder bare en knude her. Sådan her. Sådan der. Den putter vi ind her. Okay, den strittede godt nok langt op. Og vi bliver nødt til lige at klippe noget af det her. Sådan der. Vi tager igen noget af det grønne. Så vender vi lige en knude igen. Det må man se, hvad vej man vender den, så det er det samme. Det er meget fedt. Ja, ja, ja. Vender vi den hvide kant ud af her på den. Kom lige her, lille vand. Sådan der. Sådan der. Så tager vi lige her med. Så. Der så tager jeg en runde her. En runde trunde. Det er det ikke, nej. Lad os så se. Vi har forsiden her. Vi åbner op. Og så har vi et Alice i Eventyrland tag her. Og vi har nogle af de der banner, eller hvad de hedder. Der. Her der har vi så kongetagget. Og vi har et dronningetag. Så har vi nogle. Ja, vi har kongekronen her. Så har vi nogle kort. Og vi har Alice i Eventyrland. Og vi har nogle flere små dutter her.
Vi har et tag mere her. Stort et. Og et lille kongetag her. Jeg har nogle små kort herover. Og de her tag, vi lige har lavet. Sådan der. Bare de der snor opad. Og så kan vi også sætte dem her op og dem derned. Og et tag mere og en pause scrap. Sådan der. Så har vi simpelthen en bog. De er lige for langt, om det er de ikke. Eller ikke en bog, vi har et album, hedder det jo. Sådan der. Og så ned med dem. Put. Sådan. Så kan man ikke se dem. Og den sidder oven i limet nu, så det er rigtig godt. Og så binder vi bare en sløjfe her til sidst. Man kan vælge at proppe et stykke smykke på, eller man kan lade være. Jeg har heller ikke fået lavet en et shaker. Tak den her gang. Sådan der. Sådan. Og så har vi en fin sløjfe her. Og så synes jeg faktisk ikke, men vi skal gøre mere ved den, fordi jeg synes faktisk, den er rigtig fin, så den her. Hvis det ville være synd, hvis man proppede for mange ting på. Man kunne jo måske putte nogle af de her på her fra Novo. Lige proppe dem lidt på rundt omkring. Og måske også nogle af de guld her. Vi kan da godt lige prøve. Vi synes bare, det er synd, synes jeg egentlig. Ved du hvad? Så en beslutning, det gør vi ikke. Vi lader den være sådan her. Nu har den jo også fået ekstra pynt på her jo. Og en anden slags pynt her. Men det var sådan, som den er. Og husk, det er vinderen, der får denne her, samt, jeg skal lige finde, nu skal jeg gemme, jeg lægger den her, sådan der, vi kan gøre det anderledes, vi kan gøre det sådan her, at man får det her, det hemmelige stempel for hobbybåden, og det er Gitte selv, der har lavet den, og så den her fine bog her. Eller album. Og jeg glæder mig til at se jeres hvad hedder det? Jeres udgave af et eventyr med 8 styks. Jeg kan godt lige gentage sådan helt fra starten af her, som vi gjorde, at jeg skal lige have rykket den her, så jeg kan læse, hvad jeg har skrevet selv. Der er en deadline, og det er den 31. maj kl. 20. Der stopper konkurrencen. Og om lørdagen, det er det så en fredag, og om lørdagen kl. 12, der finder jeg en vinder. Uanset om jeg laver et eller andet eller ej. Jeg skal nok finde en vinder den dag. Og der er 3 ting, man skal huske. For at lave albummet, der skal du bruge 8 kuverter. Jeg er ligeglad med, om det er de helt små kuverter, aflange kuverter, store kuverter, firkantede kuverter, fire kuverter. Jeg er helt ligeglad. Der skal bare være 8 stykker i. Og man skal bruge noget mønsterpapir. Og så skal det være et eventyr. Det er de 3 ting, at jeg sætter som krav. Og vinderen får mit album og det hemmelige stempelsæt, der er her, som er doneret fra for Gitte Hobbybåden. Det er en sponsorgave. Og vi siger tusind tak til Gitte, fordi at du vil være med her, Gitte. Det er super sødt af dig. Jeg er rigtig glad for, at du vil være med. Det er rigtig hyggeligt. Tak for det. Og til alle jer, der sidder og kigger med her, der vil jeg sige, vi ses derude. Husk nu at gå ned og trykke synes godt om i min film her, hernede. Do it, do it.
Og hvis I ikke allerede er abonnent, eller subscriber, eller følger, eller ja, kært barn har mange navne, så gør det at lige trykke på den der, hvor der står abonnere på. Det er en rød skrift, og ude ved siden af, der skulle der gerne være en klokke. Tryk også på den. Og så vi får alle de beskeder. Eller så får I beskeder hver eneste gang, at jeg lægger noget op så. Men rigtig god fornøjelse med det. Og jeg glæder mig så meget til at se, hvad I laver. Vi ses derude. Hej hej!